Tror I, det er julemand? Hej! Nej, det var julemand! Er det nok? Julemand! Takker det igen. Ja, så du her på kanten. På plads på mig der. Julemand! Kom, julemand! Han er sgu for hurtig. Han er sikkert sin Han kæmpe. skal også være hurtig, så du... Han skal nå så mange tus. Julemanden er på død. Julemanden er på dope. Der julemanden er herovre. Hvor vil rensdyr, det er blevet væk, det står der. Jeg gider ikke være julemand mere. Nej, jeg gider det altså ikke mere. Hvad er du for lille? Hvor er du her? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg er ude i gaven med det, nej. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Lad os lige se, hvem vi har i posten her, for jeg gider altså ikke at slæbe rundt på. Nej, det bestemmer man ikke selv her. Så du kan ikke starte med den der, ikke? Nej. Nej. Andrea? Er det ikke det her Ida her? Hold da her. Hende har jeg vist mødt før, har jeg ikke? Jeg synes, hun ligner en, der var med sidste år. Der står ingen gave. Der står nu der. Astrid. Nå, du står lige der. Ja, jeg kan godt kende dig. Men sådan er det, når du går op. Så bliver det større og større. Så er det Andrea. Nå, det er dig. Hold da. Det er utroligt, hvad man kan møde her. Og så ligner det er en godt. Ved du hvad, det er en golfkugle. Det er en golfkugle. Og der står Emil på den. Spiller du golf? Nej, jeg vil nu lige se. Der kommer et mere. Der står også et Andrea. Jeg har ikke tid, for jeg er så mange steder i aften. Jeg har slet ikke tid til alt det snart der. Jeg vil også Julemand er stress. Ej! Det er hårdt at være med. Hvem fanden er Jan her? Det gør jeg. Og så er det ikke det her Ole. Ole! Så står Ole. Nej, det kan det bare bruge ned. Ikke godt med den gamle ryg der. Emil, hvem fanden er det? Nå, det er dig. Jeg tror du alt, hvad jeg har i det seng, det er til dig. Jeg snakker ikke ret pænt til en julemand. Han er vant til at leve det samfund, han lever i. Er det ikke det her mormor? Ja. Nå, det er dig. Så værsgo. Så kan du sove godt, ikke? Ja. Simon! Ja, det er mig. Hold da kæft. Nej. Det er det store hygge der. Vil du tage det her op for mig? Ja, jeg kan gøre meget for det. For du er en flink fyr. Ja, du er meget flink. Det synes jeg. Julemanden, han har en kniv her. Ja, nu kan du selv klare resten, ikke? Ja, det er fint. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, vi skal sgu nok hjem til nogen, du. Så kan det blive julemand efter morgen. Emil! Ja, det er godt. Ja, hold da op. Ja, det var utroligt. Jeg kan finde her lidt. Der er også ham Jan igen. Ja. Jan igen. Så må vi se. Det er til Jan, så til mig. Kan det være en pakke til Astrid? Ja, det er meget i den punkt hernede. Ja, det må du sige. Det er godt nok nu, derinde. Se mormor. Det er spændende. Han er også morfar. Hvor er han inde? Emil. Hvorfor er han gået sig en tur? Han er ude at skifte under julemanden. En tisser. Tisser? Hvad er det til? Ja, han skal sgu ikke noget tisse ned. Simon. Simon. Jeg tror, er Simon. Det er mig. Hvorfor skal du have sådan en cykelolie? Cykelolie. Tak for det. Du skal betale bandekatten. Nå. Det tror jeg også. Og Jule, hvem vil åbne den for
Skal jeg blive ved? Nej, det er kigger, vi kan se. Skal vi ikke lige tage den her første? Ja, Ja, så det det. skal vi. Vil du åbne den? Og vil du åbne den her Nej, for for mig? det er til Andrea. Andrea, hun har fået Ej, en det til er gaven. Andrea fra hvem? Den er fra mig. For jul. Ja, nu skal vi lige se, om der er mere bud. Wow. Hvad står der? Ja, er det min? Er det min? Andrea står der. Tror jeg, det ved jeg ikke rigtigt. Så er der Simon, Astrid, Ida og Ole. Ja, der står Pia. Hvem er det? Emil, der er mange andre gaver, ikke også? Hold da op. Jamen, det må I selv klare, for jeg har ikke tid til at Kan dele du alle give de til? gaver ud. Kan du give til? Det er den dame derovre, ikke? Nu må jeg lige se. Ja. Er der ikke mere, Jonas? Der var ikke flere. Det var mange gode gaver, han kom Hvor med. mange gaver, hva'? Så må vi lige se. Og så vil jeg lige næste gang. Hvor skal vi kigge? Ja, fordi det er Hvem er svært. det fra? Lige se, hvad jeg får. Det er helt snuppet.